Messi bliver verdens bedste. Og alt muligt. Det gør han ikke, fordi jeg lige har fået besøg af ham. Og han siger, at han ikke kan blive verdens bedste, fordi han siger Ronaldo. Han er alt for god. Han er alt for god. Det siger Ronaldo. Nej, det siger Messi til Ronaldo. Kan han ikke nå. Så jeg har fået besøg af Messi. Så lige der øl. Han kommer nu. Hold da. Ja. Der har vi jo Messi. Er han ikke bare grim? Ja. Ja. Hvad siger du, Messi? Ja, det er rigtigt. Ingen kan slå Ronaldo. Ja. Det er derfor, jeg siger til jer. Stem på Ronaldo. Ikke ham der. Brug jeres hjerne. Den sidder inde bag. Den her. Kranium. Nu bruger jeg lige dig. Messi. Okay. Så ses vi en anden gang. Vi ses.